Så jeg sidder der og søger på mit værelse, og finder så ud af, at den her uddannelse kan lidt af det hele, og den var lige noget for mig. Så det var cirka 3 måneder eller sådan noget før, at selve uddannelsen startede, at jeg også sådan, nu er jeg sikker på, at den her jeg gerne vil søge ind. Mit navn er Camille, jeg er 21 år gammel, og jeg læser Global Business Engineering på VIA. Hvis jeg skulle beskrive den her uddannelse til en anden, så vil jeg helt klart sige, at hvis man er glad for en bred vifte af mange forskellige fag, blandt andet matematik, kommunikation og markedsføring, så er det helt klart en uddannelse, jeg vil anbefale videre til den person. For det var blandt andet noget, jeg også var meget interesseret i, inden jeg startede på uddannelsen. Så jeg er vildt glad for, at jeg kunne kombinere alle mine kompetencer i én uddannelse. Det, der tiltrak mig mest ved uddannelsen, var helt klart, at man kunne få lov til at rejse på et af sine semestre. Man kunne tage et udlandssemester, hvilket jeg synes var mega interessant. Derudover så synes jeg også, det var fedt, at man kunne få lov til at kombinere forskellige fag. Jeg elsker at snakke med mennesker, men jeg kan også godt lide at sidde og nørde i noget matematik og nogle regnestykker osv. Så få lov til at blande det hele, synes jeg egentlig var mega fedt, fordi jeg føler ikke, at der var noget, jeg var specielt sådan interesseret i, inden jeg startede her. For jeg var sådan, jeg kan lidt af det hele, og jeg synes, der er mange ting, der er spændende. Så det der med, at det hele er blandet, det var mega fedt. At sige noget, der måske har overrasket mig ved den her uddannelse, så er det, at man får lov at arbejde så meget på egne ben en gang imellem, hvor at man virkelig skal tænke selv. Der er ikke nogen klare retningslinjer, når man får et semesterprojekt, man skal skrive. I vores første semesterprojekt, der måtte vi selv vælge et problem, som vi synes var klimarelateret, og der er jo mange forskellige klimaproblemer, så vi skulle bare vælge et af FN's 17 verdensmål, og så skulle vi ligesom bare finde et problem, og så skrive et projekt ud for det, og en løsning dertil. Det synes jeg også er spændende, at man virkelig bliver inspireret af hinanden, og man kan få lov til at tænke ud af boksen og prøve nye ting af, og stadigvæk få noget hjælp til det i form af nogle gode vejledere. Hvis vi skal kigge lidt mere på studiemiljøet på den her uddannelse, så vil jeg sige, at det er rigtig godt i form af, at vi får lov til at arbejde så meget i grupper. Og vi skal også arbejde i grupper på tværs af hinanden og for forskellige uddannelser. Alle har forskellige baggrunde, så der er nogen, der er STX'er, andre der er HHX'er, og folk har haft alt til fra 7 sabbatår til 1 sabbatår, så sådan, det er mega bredt spektrum, hvilket jeg synes er mega fedt at få lov at prøve at kommunikere med forskellige mennesker og arbejde sammen med dem. 3 gode råd til dig, der også ønsker at læse en GPE-uddannelse, så vil jeg helt klart sige, at man skal ikke være bange for, at man fx ikke har fysik og nogle af de mere tekniske fag, hvis man kommer fra en HHX-uddannelse, fordi det gør jeg egentlig også selv. Man skal nok komme med, og de er søde til at lige få alle med fra starten af. Og samtidig også, hvis du kommer fra en STX-uddannelse, så skal du heller ikke være bange for, at du ikke kan finde ud af markedsføring eller lignende, eller økonomidelen af alle fagene, fordi det bliver du også hurtigt sat ind i. Og folk er mega søde til at hjælpe hinanden på den her uddannelse, så hvis der er nogen, der har lidt svært ved noget, så vil man gerne rykke hinanden op. Fordi vi er heller ikke sindssygt mange på uddannelsen, så det bliver meget intenst, og folk bliver rigtig tætte i klassen. Udover det, så bare vær modig, spring ud i det, og helt klart tage imod, hvis du kan komme på et uddannelsessemester. Det skal jeg i hvert fald selv, og det glæder jeg mig mega meget til.